Kære Skanderborg, jeg ved godt, at mange af jer tænker, hvad det der trylle-rulle der, er det ikke sådan lidt, kan du andet? Og der er sikkert også mange af jer, der tænker, kan du overhovedet udtrykke dig kropsligt? Og kan du udtrykke dig kropsligt til tidens musik? Og der vil jeg bare sige, at selvfølgelig kan jeg det.